Skål til Nian Belli. Ja, sådan der. Skyd knæet henover. Sådan der. Ja, flot. Og hænder på hans hoved og træk op. Begge hænder på hovedet, Mads, og træk dig op. Begge hænder over hans hoved. Træk dig højt op. Højt op. Og arbejde op. Ja, gå og starte med den der. Højere op, Mads. Han får op arbejde. Der, når han ruller derover, så gå efter armbaren. Gå på mor på siden. Ja, han ruller sin side selv nu. Pas på den arm, når han ruller. Pas på den øverste arm, når han ruller sin side. Skub den arm lige under igen. Ja da. Ja da. Hold kontrol, ja. Skub den arm ind under, og så tag triangle igen. Så han gerne vil have den ind. Et minut, Mads. Du har god tid. Pas på ham. Kom på arbejde. Træk dig højere op igen. Ja. Ja. Æsespark, Mads. Forhold dig ud af den der. Træk knæet op, Mads. Læg ham ned på ryggen og træk knæet op. Ja, bliv ved. Bliv ved. Træk det op. Træk det op. Ja da. Ja da. Og... ja. Læg ham bare. Læg hoften ned på ham. Hoften ned på ham og træk skulderen op. Du kan tage ryggen nu. Du kan tage ryggen. Tag ryggen. Tag ryggen. Kom, Mads. Ikke giv op. Der er ikke så lang tid igen. Tag den, der stand op. Kom så. Kom nu. Kom nu. Lås benene. Op og stå. Op og stå. Tid. Tak, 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 tak. Det får man. Skal du lige have?